Jeg vil gerne fortælle lidt om kosinusrelationerne, og kosinusrelationerne de minder lidt om Pythagoras sætning, men det gælder dog for alle trekanter, altså en vilkårlig trekant. Men vi kan lige starte med at genopfriske, hvad kosinus til en vinkel er. Og det gælder, at kosinus til en vinkel i en retvinklet trekant, lad os sige A, er den hovedliggende katete divideret med hypotenusen. Ja. Og det kosinusrelationerne siger, det er, at hvis man har tre sider i en vilkårlig trekant, så kan man finde en hvilken som helst vinkel. Og hvis du har to sider og en vinkel, så kan du finde den sidste side. Ja, og sætningen ser ud sådan her. C i anden lige med A i anden plus B i anden minus 2AB ganget med cosinus til C. Og B i anden lige med A i anden plus C i anden minus 2AC gange cosinus til B. Og den sidste er A i anden er lige med B i anden plus C i anden minus 2BC gange cosinus til A. Ja. Og jeg vil så godt bevise kosinusrelationerne nu. Og det er, at vi har en vilkårlig trekant her. A, B, C. Og den sætning, jeg gerne vil bevise, den hedder, det er sætningen for at finde siden A. Altså A i anden er lige med B i anden plus C i anden minus 2B C gange cosinus til A. Ja, og det vi starter med, det er, at vi navngiver lige siderne her på trekanten, og så sætter jeg et fodpunkt i trekanten. Og det fodpunkt kalder jeg så D. Så vi har siden B hernede, og så sætter jeg et fodpunkt fra vinkel C, og så vinkelret på linjen AB. Den kommer til at gå her. Og det der er altså vinkelret, og den kalder jeg D. Hele det linjestykke her, det er linjestykket C. Men jeg vælger at kalde linjestykket hernede, det kalder jeg X. Og da hele det her linjestykke er C, der må det her linjestykke, det må være C minus X. Ja, og det næste vi skal gøre, det er, at vi bruger Pythagoras sætning på hver af de to retvinklede trekanter, vi har fået her. Altså trekanten ADC og trekanten DBC. Og her i midten har vi så højden. Og Pythagoras sætning for trekant ADC, den siger, at hypotenusen B er lige med x i anden plus h i anden. Og for den anden trekant DBC, der siger den, at hypotenusen A i anden er lige med h i anden plus C minus x i anden. Og i hver af de her udtryk, der vil jeg så isolere h, og det bliver så til, her i den første, bliver det til h er lige med, h i anden er lige med b i anden minus x i anden, og i den anden hernede, der bliver det til, at h i anden er lige med a i anden minus c minus x i anden. Og da vi nu har de her to udtryk for h, så kan vi så sætte dem over for hinanden. Det bliver så til b i anden minus x i anden er lige med a i anden minus c minus x i anden. Ja.
Og det næste, jeg så vil gøre her, det er at isolere A. Og det bliver altså til, at A i anden er lige med B i anden minus X i anden plus C minus X i anden. Og så kan vi så regne, så har vi et kvadratled hernede, som vi kan regne ud. Og for et kvadratled, der siger det så, at kvadratet på det tolvte størrelse er lige med kvadratet på det første led, plus kvadratet på det andet led, plus minus det dobbelte produkt. Og det bruger jeg så på det led der. Så det bliver til, at A i anden er lige med B i anden minus X i anden plus C i anden plus X i anden, og så i det her tilfælde minus 2 C gange X. Ja. Og så kan vi så reducere det her udtryk. Og det bliver så til, at A i anden er lige med B i anden plus C i anden minus 2 gange C gange X. Og så kan vi så se, at vi næsten er færdige. Det ligner næsten det hernede. Det eneste vi mangler at gøre, det er at indsætte kosinus til vinklen A. Og til det der vil jeg bruge definitionen for kosinus, som vi havde før. Det hedder, at at kosinus til A er lige med x divideret med b. Ja. Og så det er altså, at kosinus til vinklen A er lige med x divideret med b. Og her der vil jeg så isolere x. Og det bliver så til, at x er lige med kosinus til a gange b. Og her har vi så et udtryk for x, som vi kan indsætte i det udtryk, vi har hernede, en kosinusreduktion. Så det vil sige, at den endelige formel, hvis vi indsætter det her på x plads, bliver til det her.